til min nye YouTube-video. 100% safe for børn. Nej, bro. Det er det bedste intro, jeg kan gøre. Okay, kom nu. Lad os komme i gang. Mine er den worst class, bro. Bare så ved det. No shit. Jamen seriøst, det er det. Hvad? Det er den worst of all. Ja, men jeg håber i hvert fald, min nye lorte YouTube-video bliver god. Oh, damn. Kom nu ind. Oh my god. Var det ikke min far? Oh, shit, man. Du skal jo være klar. I am ghosting. Kom nu ind. What? Oh my god. Hvordan kan jeg komme ind? Jeg kommer Hvad fuck er det for nogle skins, de har? Join. Oh my. Jeg gør det nu. Så lav en. Creighton. Kom. Creighton. Yeah! Ham der med billedet rang hovederne og fucking af. Jeg har købt en rifle og en rifle ammo. Godt for dig. Hvad har du? Jeg har ikke købt noget. Motherfuck. Jeg er ikke motherfuck. Du er motherfuck. Jeg må I begge motherfuck. Jeg tror Alec var lige ved opkaldet for at være helt ærlig. Du sælger goldbar. Kan jeg egentlig sælge mine crates? Where you and I had to say goodbye on the morning of me. But it seems I still want to live. Where you are, find nobody promised tomorrow. Warning, skru ned på de lyd, fordi ham her, han lammer så meget som en abe. Og hvad skal vi gøre? Hvad kan det lakke, der har? Please. Husk. Jeg sværger, hvis du tager alt derinde, jeg sværger, du er færdig. Der er werewolves derovre, vi tager dem. Hold kæft, I er, mand. Du skal jo ligesom også flytte dig, så jeg kan komme ind. Min skud. Kom, vi skal have zombierne, vi skal tage de der werewolves derovre. Vi har ikke nok mad til dem alle sammen, okay? Du skal lige hjælpe. AD, tag de her 2 zombier. I am cheating. Moder helvede. Kom nu, bed den. Okay, vi har taget 4, nu mangler vi 16. Tjekker, hvad gør det? Vi unwanted dem ikke, men tager vi stadig caven? Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Jeg kigger på Smurfer. Hvorfor ikke? Fordi stedet på min del. Nå, den var jeg sgu væk. Det var så her. Bon. Chicken dog.
Hvornår er der hus? I gotta take my horse to the shitty roads. I gotta. But feel like I know but head bro, Lil Nas X, jeg føler han igen. Der er en bandito. Her. Jeg dræb ham, bro! Fuck dig! Rip Horsey. Men vi fandt, der er sikkert flere banditos. Jeg er ligeglad, jeg vil dræbe dem. Okay, så dræber du den, din bald eagle. Jeg er ikke en bald eagle, du er en shitty eagle. Hæ? Ja. I am shitty. Okay, AD, jeg svæver. Hvis der er banditos, så du dræber dem, ikke også? Du er fucked. Du er fucked. Du skal ikke... Hvis du der er 2 revolver ammo til mig. Au. Tager du zombierne eller hvad? Ja. Tonke donke. AD, du skulle ligesom ikke skubbe mig, altså. Når der kommer by, så får vi helvede zombies are coming. Revolver, den siger dum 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 dum. Jeg husk. No actual shitty 80. Ikke også? Altså, hallo. Tror de er blind? Ikke spil din skud. Det er revolvers. Jeg skal have revolver ammo, hvis der er. Hammer! Hammer! Du skal lige ikke gøre, så jeg alle sammen går på mig. Hvem tager snake oil? Jeg gider ikke at have den. Anyway. Hey! Tog du snake oilen? Of course. Bitch, oh my god, nu bliver det nat på grund af dig. Hvad fuck er Du har shittet på river-systemet. Wow! Jeg glitchede af! Du er også bare dårlig. Udi, der er en lille by. Ja, der er det. Bro, hjælp! Hvem er efter dig? Ikke nogen. Hvor fanden skal jeg så hjælpe dig? Ved jeg ikke. Er fordi du er bange? Der kommer en fucking zombie efter dig. Nå, fedt. Du skal lige ikke skyde den der fra. Du er shitty ape, du kan ikke ramme den. Oh shit. Nu er jeg ikke på. Oh my god. Oh my god. Adi, hvor dårligt kan du være? Hey! It's a dick. Læg metal shit, dumbass. Ja. Der kommer en zombie, du skal lige cover mig, mens jeg gør det så, altså. Wow. Jeg kan meget god til at cover. Jeg vidste jo ikke, hvor den kom fra. Kiki-kaki. Hold din shit. Skal du smås? Jeg har jo ikke ammo på min gun, bro. I don't actually fucking care. Skyder mig altså. Jeg har ikke. Jeg vil.
Er du gået i church? Nej, det gør jeg nu. Søde svin, altså. Holy waters. Siger. Jeg kommer med koden, slap nu af. Et, 3, 3, Hvad skal vi gøre med de her crucifixes? Det er mine. I am ready to steal all the shit, Jella. Du tager den der gold. Jeg har taget. Are you ready? For what? Shitting? Nej, ikke rigtigt. Hvad fuck er det der efter os nu? Din lort. Det er rigtigt. Hvad ser jeg sniperen her? This is a blackfish. Ja, der ligner mig. Oh shit, I forgot I can't make noise. I'm fucked. This is my dick. And it looks... Er det bagud, det er ude for? Nej, det er en hist. Det er Jeg må ikke helt... komme ud. Nå, sådan. Hov, jeg glemte min crucifix. Ja. Sælger du crucifixen? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg har også et zombie på mig. Og du tog alt andet fra banken. Altså, jeg har ikke en shit. Hvad er der i General Store? Der er ikke shit. Der er din minor element. Hov, jeg glemte, jeg havde en outlaw. Den skal jeg lige sælge. Vi bliver ikke her over natten. Du skal jo ligesom også købe en turret, altså. Dumb bitch. Så skal jeg jo bare gøre det helt selv. Jeg har ikke råd til turret! Ja, fordi du købte alt til dig selv med rifle og sådan noget. Hvad koster en turret? 500. Bro, du skal ligesom ikke kaste den væk. Fuck dig. Bro, lad være. Hvorfor? Okay, jeg gider ikke at spille med dig. Skulle du købe dem? Nej. Jeg har ikke råd. Løb nu, din motherfucker. Er den ikke? Look at the elephant! Må jeg købe Diddy Oil til, eller så jeg køber Snake Oil? Hvis du køber Diddy Oil, så
spæver jeg dræber dig. Køber du din egen snake oil? Du skal ikke gøre det, bro. Hvorfor ikke? Are you actually dumb? Jeg har lige købt snake oil. Jeg har kun brug for en, fordi jeg er sej. Vi har brug for en bandage. Det har jeg faktisk ikke lyst til at købe, altså. Fordi jeg kan godt farme min snake, fordi jeg er sej. Fordi jeg sejrer en døgn. Hold nu kært. Har jeg faktisk ikke lyst Det til var fordi jeg sejrer en døgn. Det var Orphanard. Nu har vi 2 zombier tilbage. Må vi, når vi går over til minesene, jeg bruger Jade Mask på en werewolf, så har vi en lille wolfgang med big wolf. Nej, det gider jeg faktisk ikke. Moody! Den her, den gemmer vi. Og så reviver vi. Ja. Det bliver ordentligt fedt. Det kommer til at være vores bodyguard. Jeg var big bro. Men det kan også være, at minerne ikke kommer. Nej, det er alt for roligt. Du tager bare huset uden at sige shit. Sådan er det fucking roligt. Du er ordentligt roligt. Hallo, er det nogen? Nej, okay, jeg ligger på. Vi ses, hvem end der er der. Det er Alexander. Moody. Nej, det er Alexander. Ej, Altså, vi skal jo tame nogle flere aflige, så vi skal bruge nogle flere zombies. Jeg super. der er meaning time. No shit. Moody, stop. Okay, skynd dig. Det her, det skal gøres hurtigt. Hvorfor? Fordi ellers bliver det nat, og så dør vi. Eddie, fuck bonsen, okay? Hvorfor unleasher vi ikke wolvesene? Nå nej, vi glemte ulven. Fuck, vi er done. Men vi skal ikke sige fuck, hvad hedder det nu, kirken? Nej, ikke fuck kirken. Det er sådan, vi kommer ind. Jeg skal gå dig. Tager du torchen, Eddie? Ja. Jeg gør Kom nu, det. skynd dig. Fuck, det bliver nat. Ja, det er vi cooked. Og når det bliver nat, hider vi inde i det secret rum. Vi barricader døren og hider derinde. I got one side, you got other. Okay. Husk, du har taget. Vi samarbejder. Vi tager forskellige pads, okay? Du tager bagud, jeg tager forud. Eller nej, vi tager, jeg gør. Jeg går ind i det secret rum og tager Jade-padden der. Okay? Nå, bro, vi skal ikke splitte ad.
Bare så du ved, jeg er inde i det secret rum lige nu. Bare læg Jade. Jeg lægger bare lige Jade tabletsen her. Så vi bruger dem ikke. Nej, lad os campe indtil varulvene kommer mod. Nej, jeg går ud og hente Jade tablets. Okay, got one. Oh shit, herovre. Okay, ind i det der rum. Secret room. Og med det samme, når vi har taget, så skal vi ind i nej, vi skal bare dræbe de der når vi har taget masken. Kan du light dynamite? Jeg har ikke torch. Der ligger en lige der. Herovre. Ind, skynd dig. Skynd dig, kom. Den kommer derovre. Hey, du skal ikke. Tag en body med. Big boy. Kan vi kan ikke store ham. Bro, han står bare der så. Skal jeg dræbe ham? Jeg gør det, fordi så får vi Jade-masken tilbage. Så når vi har Jade Mask. Hvem tager Jade Sword? Det er lige meget. Vil du have den? Jeg er ligeglad. Du reviver en af werewolvesne. Vil du have Jade Sword? Okay. Her. Hvorfor tager du ikke... har du taget bonds? Ja. Yeah. Good. Let's go! Vi fik Jade Sword nu! Shit, det bliver nat. Hvor? Eddie, husk hvad jeg sagde til dig. Ind i det secret rum og vent over natten der. Okay? Er du der? Nej. No. Barricade. Holy, we did it! Jeg vil lige på toilet. Protect mig. Okay, he's back. Hvor mange holy waters har du? Hvor mange holy waters har du? Skal vi tage alle byer nu? Vi kan godt tage alle byer. Skal vi? Nu skal vi tage alle byer.
Flere holy waters. Hvor mange har du? Bro, jeg ikke kommer tilbage. No, hvor mange holy waters har du? Jeg har 2. Skal vi, tage alle byer der? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Ja, det bliver morgen. Vi klarer det. Bing! Har vi også store landsbyer? Vi tager kun mellem og lille. Er store alt for risky? Ja, store alt for risky. Alt for risky. Push it up. Oh, push it. Ja, bro. Hvor er du? Drink, push it. Sidste gang var Er du klar til som? Sidste gang var det meget mere intens. Skal jeg summon varulven? Ja, gør det. Men vi skal barricade den, så den ikke falder ud. Så gør jeg det ikke endnu. Real. Gør det, når vi når over til endgame. Må jeg ikke på? Må jeg ikke på? Bro! Langsommere, Pitcho. Kom nu. Jeg er glad den her gang, for du ikke lavede god motion. God motion. Oh my god. Har du nogensinde set Camel Bears før? Camel Bears? Det her Chris. Han spiser Camel Bears. Og kamelvogn. Kamelkugler. Sig lige, hvis der kommer en by. Ja, der kommer en. Ej, den står lige. Gør vi det? Har vi overhovedet en varvel? Ja, kom på. Har vi en varvel? Ja, jeg summoner varulven. Ja, hvis den dør, så har vi bare en med Jade Mask. Jeg summoner den lige der. Inden for den. Summoner du? Jeg har spillet den nu. Faktisk hvor. Hvor er den? Herovre. Hvor er de stil? Hvor er det der queso? Væk, ikke dræb! Vi har 2 zombies på vores hold. Vores varulv, den får bare rage arm. Eddie, der er en sort of shotgun til dig, Sheriff. Hvor mange banker er der? Hvor mange banks? Jeg tror 1, 2, 3. Ja. Jo, sjovt.
laver I? Okay. Hvor er det op? Der er en farm lige ved siden af. Jeg kunne ikke gerne have det. Jeg fandt 2 farm på jer. Bro, hvorfor svarer hun? I don't know. Bro, du dræbte lige en af vores. Nå, undskyld. Der er en mere af vores herovre. Hvorfor? Okay, der kom lige en lightning ned. I guess he's over here. Nej, mor, I guess der er en af vores zombies, der har den. Nej. Nå, sådan. Det er Vaglen. Det er Infinite Vaglen. Ja. Tager vi bag? Hvor er bankmanden, altså? Hvor er bankmanden? Han er lige i banken. Du har skabt os. 2. Hvorfor er banken sådan? 2, 3, 4, 2, 3. Jeg har fundet Tommy Gun. Jeg tror. Kuk dem. Hvad er der, mor? Jeg tror, vi har fundet Tommy Gun. Hvorfor? Fordi banken ser anderledes. Kan du ikke se det? Nej, jeg tror lige. Ada, dit rammer op for shit. Jeg skal ikke nogen at se den. Moment, nej, det var ikke. Jeg ved ikke, hvad for jeg snakker ikke så. Har du ikke 100% batteri nu? Nej. Jeg har ikke noget batteri på min telefon. Nej, vi vi har har ikke bare bruge den igen på Vaglen. Jeg har lige fundet ud af, at man ikke kan bruge den igen på Vaglen. Nå, så skal vi få en ny. Har vi ikke en mere? Nej. Har det været sygt, hvis vi fandt Tommy Gun? Jeg barricader lige. Skal vi ikke få en mere Vaglen? Hvor er der? Eller skal vi tage... har vi ikke en på vores fucking... Jeg er sikker på, at vi havde en. Bro, vi er stærkt. Bro, vi er stærkt. Jeg har fucking barricader lidt for meget. Min yndlingssøster er joiner, og hun ved ikke, hvor vi er. Vi er inde i en midt rundt i din Badass Eagle. Badass Eagle? Igletter. Se, han er skabt mod os. Hvorfor? Bro, jeg vil ikke også gøre det på personer. Spis kold. Spis kold. Jeg pisker. Jeg kan godt være så sød. Jeg forstår ikke, hvordan vi kunne raid hele den her alene. Må de der nu? Der er en eller anden ting efter mig. Nå, det er vores. Hvor? Den går ikke med os, så... Fuck shit. Ej, hvis vi kunne få Nikolas Tesla bare på vores høje. Nå, jo, vi har en Vaglen. Der er bandicamp. Den tager vi lige, den tager vi sgu lige. Det er fucking godt. Hvad kan der være? Der kan være bare wires og alt muligt. Der kan være Tommy Gun, der kan være alt muligt shit. Er Tommy Gun god? Yeah, bro. Hvor god 1-10? Den her lejr er lige fucking lort. Hvad fik du, Mo? Hvad mener du? Shotgun ammo. Jeg har fået armor pieces. Skal jeg til den her? Har jeg ikke en hemmelig på? Nå, ja, tag den. Vi tager lige turret. Der er ikke en turret. Nej, ammo. Mut.
Nej, tag den. Jeg har ikke brug for den. Jeg har lige lavet. Okay, kom, vi kører ned til næste. Nej, må se, hvad spiller du? Må se. No! Her, Mo, du skal ikke waste. jeg waster en tid. Nej! Yes. Stop lige med at waste. Hvor mange har du tilbage? En. Jeg hader dig, bro. Ja, i lige måde. Vi tager kun byer nu. Okay. Og Rated Games. Ja. Der er meget stor chance for turret. Flamingo. Stop. Du skal gear up. Nu har jeg ikke flere tilbage. Jamen, det er også fordi du fucking handicap. Eddie, jeg sværger, hvis jeg kommer til at sælge den der maske, ikke, så er det ikke min skyld. Læg den på jorden. Drop på jorden. Eddie, du har en op på taget, en herude og en derude. Jeg tager masken. Tog du så lige min money back? Nej, jeg sværger, jeg ikke gjorde. Nå, det har jeg. Hvad er der en general? Hvad lort? Er der noget armor? Eddie, vi skal have en kæmpe ulvegang til sidst, ikke også? Vi er overpowered. Så releaser vi alle ulvene. Og jeg skal kunne skyde. Eddie, bruger du seriøst money på revolver ammo? Lad være. Brother, chest please, din monkey. Er der chestplate? Ja, der er også left shoulder. Nå, Jeg skal den. have chestplate. Jeg havde allerede left shoulder, Mo. Her. No shitty. Eddie, når jeg har penge op på taget, jeg tænkte nok, at jeg havde meget lidt. Mo, jeg har en left Hvad er det, du shoulder sagde? piece. Her. Sådan. Hvorfor har du købt til mig, bro? Jeg har masser af penge Jeg selv. kom til at købe den. Jeg troede, det var en... Jeg er så dum, jeg ikke læser. Er der kun den her? Hvor dum ser jeg ud? 1 til 10, hvor dum ser jeg ud? Du ser fucking dum ud. Tænkte jeg nok. Hvad fuck laver den her good boy? Yeah. Vi skal få... Eddie, vi skal bruge os. Vi skal få zombies. Ja, der var ulve. Det var jo...
Jo! Jeg går dræbt med min chainsaw! Jamen, du kan ikke nå det på grund af turrets nu. Du skal skynde dig at finde en. Det er det der. Du er alt for langsom. Du skal gøre det parat. Men vi får gratis money. Eddie, du skal jo være parat, altså. Det er gratis money. Jeg ramte ham. Jo. No shitty. Bruh. Du dræbte den ikke med dit sværd. Det var turretsene. No shitty. Blows. Jeg køber lige nogle bandages. Jeg køber en snake oil og 2 bandage. Eller Jeg nej, køber- jeg har ikke engang lyst til at købe bandages. Jeg køber med film. Hey, vi skal køre nu. Er du klar? Hvis du ikke er klar, er det virkelig sådan, vi kan køre. Ven. Der er en bandage camp. Woohoo. Hvor er den? Jeg håber, du får en Tommy gun. Jeg håber, vi får en turret. Anden ting er Der også. ligger ikke en turret. Jeg kommer kun til at dræbe. For disse healing, jeg har det snake oil. Der ligger en snake oil herovre. Ej, der ligger en chestplate og shoulder armor. Det har, hvad for en shoulder? I don't know. Nå, jeg kunne i hvert fald tage den på, så jeg gætter på, at det var den anden. En turret. Der var en turret herovre. No shit, jeg har det. Okay, jeg har pisse meget snake oil. Men hvor fuck er bandit campen overhovedet? Jeg skulle til at sælge mine, jeg skulle til at sælge, hvad hedder det nu, Jade Mask. Jeg svær, jeg havde dræbt dig. Ja, hvor fik du den pipiver fra? Goodie. Eddie, du skulle ligesom flytte dig. Bro, du er næsten fuld. Jeg har sådan en goofy ass armor. Jeg har fyldt. Du har jo ikke pants. Jamen, der er ikke pants. Det er for... Vi skipper alt og tager byer. Og lab. Og hvad? Og laboratory. Og bandit camp. Og hell. Der er by. Ja, godt. Jeg er allerede bankkode. Vi har en good boy på vores hold.
Oh, two good boys. We are some only more good boys. Kick the good boys. Left down is a good boy. No. More bang for him. Wow. Har du holy water, Mo? Nej, jeg har ikke taget. Jeg har ikke nogen endnu. Jeg skal bare Jeg var... Må jeg gerne se holy water? Nå. Waster du? Nej, jeg waster dem den her gang. Der var alligevel ikke nogen. Jo, der var 2. Can I get by? I have never tried to shoot. Jeg har aldrig prøvet at skyde med. Eller kaste en faktisk. Holy lort, min lille pupukaka. Bro, det er good boy! Det er good boy! Ja, så kan vi godt dræbe den sidste. Også dig. Hvorfor har han ikke fik den tredje til noget fra? Det lå derinde. Hvor meget turret er man klar? Hvor meget turret? 4. Damn. Go in, good gentleman from Africa. Hey. We good for 2,000 meter. No shit. Og stopper vi ved en by. Vi er stærkt, så jeg tror godt, vi kan stoppe. Hvis der kommer en. Åh, Batman! I see. Vi tager den. Nej, Ali, vi venter til morgen. Der kommer bare ud ved den her nat. What did I say? Men det får. Kom nu. Skal jeg lade ham good boy? Oh shit, han kommer der. Skal jeg lade ham good boy? Du kan slå igennem væggen. Slå igennem Bluetooth-ting. Han er til good boy. Han er good boy. Nej, det er ikke den. Den er good boy nu. Nej, kom, jeg skynder ham. Han dør snart. Der er en på hovedet, jeg skynder ham.
Jeg blev nødt til det. Hvor det blev morgen, nu er de alle sammen væk. Hvor er Metal Sheep? Nej, vores wolves. Fuck dem. Dem smider vi. Hej, Wolfe. Hey, der er shit på shit her. Er der armor? Doesn't look like. No, please, no armor. Kom. Hvor blev vores metal sheet af? Nej, de dræbte vores ulve. Jeg fandt lige nogle bagulve, som vi kan bruge som fuel. Men vi har stadig en lille good boy der. Foran vores tog. Nu kører vi, kom. Nej, bro, jeg har mere fuel. Nu kommer vi. Hvis vi ser et coal over, så tager jeg den bare lige. Nej. Okay. The factory. Skal vi tage Nikolas Tesla? Nej. Lad ham til good boy. Det kan man ikke bare, Eddie. Skal vi tage, hvem tager hjernen? Det bestemmer du selv. Altså, Jeg gider ikke. jeg er fan lige. Du tager hjernen. Så gør jeg. Hvor er du, mor? Hop på toget. Jeg kører nu. Nej, mor. Har du bare ligget med? Kogt? Det går motion. Hvis du bliver ved med at køre, så er du en good boy. Good boy. Hey, jeg er lidt sjov. Jeg ikke ved med at køre for. Du sagde ikke, hvornår. Nå jo. Ja, det er fordi, jeg knækkede den. Yeah. Hell. Eddie, nu skal vi ind i General Store. Eddie, fuck sælge nu. Ja. Den gælder store. Der er shoulder blade. Er det ikke den, du mangler? Er det right or left? Det er left, er jeg ret sikker Jeg på. har brug for right. Billy, hvor fuck er masken hen? Ej, det Jeg solgte ikke masken. Jeg fik ikke... du solgte. Wow.
var for dævlen. Ja, det var sgu synd. Okay, vi skal købe barbed wires nu. Ja, det er lige meget med den freaking... Vaul, vi skal ikke være en good boy. Vi har stadig bait sword, så vi kan stadig godt lave en good boy. Jeg lægger dem ud til dig. Du skal bare lægge dem over ved toget, okay? Jeg tror faktisk den her, men jeg mangler. Hvad er det for en? Jeg kan ikke huske. Jo, det er det faktisk. Sidder den ikke? Jo, den sidder sådan der. Sæt den. Bare for en sikkerheds skyld. Jeg køber den. Så prøv at tage den på. Nå, fuck. Nå. Over at lægge bare wires på toget, okay? Oh shit, der var en Paulus. Hey, good boys. Kan vi ikke køre lidt, så vi kan lave dem til good boys? Der ligger ordentligt mange barbed wires. Kommer du ikke hente dem, eller hvad? Ja, på vej. Jeg kan ikke stå flere. Så gå tilbage på toget, og så læg den. Hvor er doktor hen? Jeg tager ikke bandages. Jeg tager kun snake oil. Vil du have noget snake oil? Nope. Inventory, guys. I got snake oil. Hello, it's Dorothy. Door. Eddie, kan du også lige købe nogle barbed wires? Hvor mange? Jeg skal nok sige stop. Hvor mange penge har du? Jeg har 549. Nej, 594. Skal jeg købe nogle? Nej, der er ikke metal sheets. Hvor mange barbed wires? Bare køb. Jeg skal nok sige stop. Jeg skal nok hjælpe dig med at købe. Bare læg den herude, jeg står. Okay. Go. Bare lad mig sætte den her. Bare når du har køb 12 mere, så lad os se, hvordan det går.
jeg komme og hente? Jeg skal nok hente. Jeg har købt 6 nu. 6 mere så. Den her sidste. Okay, så bare kom på tråd med det. Damn. Eddie, kan du godt lige flytte dig? Nej. Skal vi bare rush til anden? Så har vi stadig landsbyerne. Vi skal bruge metal sheets, så vi skal bruge nogle penge. Så vi stopper ved bandit camps i hvert fald. Jeg stopper ved landsbyer. Ja, du stopper ved landsbyer. Du kører ikke toget. Jeg kører toget. Du må selvfølgelig gerne landsbyer. Jo, vi skal have holy water. Du har en pointe. Oh my god. Nej, vi mangler lidt plads. Oh my, what the heck? Hvis der kommer en hest før 20 sekunder, så er vi good boys. Nej, så er vi ikke good boys. Please, kom nogle heste. Oh no. Det er en little. Jeg laver en til en good boy. Der er 2 banke. Der er 3 banke. Der er 3. Adi, har du åbnet din? Nej, fordi jeg ikke har nogen. Okay, der er en crucifix til dig. Adi. Holy fuck. Ind i den her midterbank. Ind i midterbanken. Skyld dig her. Der ligger en metal sheet. 6, 3, 6, 6, 3.
Hvor lav er den der? Yes. Sådan. Det var ikke den bank til dens kode. Mo, er der ikke en af bankene, der ser anderledes ud? Hvad skal man? Tommy gun. What the fuck? Hvor er koden? Den er der. Hvor vi går til den anden gang. Good boy, vi har fået en good boy. Hvad kan man bruge crucifix til? Bro, hvor mange gange skal jeg fortælle dig det? Man dropper dem på enemies. Ja. Nå, Kom, vi skrider herfra. skal jeg gøre det på en wolf? Nej. Selv den. Meget værd. Den er en slægtfisk. 50. Bitter Quarter Night. Oh. Adi, kig grundigt i alle hjørnerne og sådan noget i churchen. Ja, jeg har fundet 2 holy waters. Også imellem stolen. Ja, Okay. tror jeg. Håber jeg. Hvad mener du? Hey! Jeg er midt i en runde. Jeg skal nok lige... Woody! Der er mega mange kupfer. Lad være med at dræbe dem. Der er ulve. Der er wolves. Nu er jeg på. Jeg er ikke zombies, bro. Nå. No, okay. No, vi er ikke zombies. No. Fucking shit, vi er ikke zombies. Where do you have zombies at you motherfucker? Ja. Captain Prescott? Nej, det passer. Lad os tage det. Er du dum? Er du absolut chili pili skid, mand? Hvad er der inde i kassen? Der er 100 varulve, 100 vampyrer, 100 vampyrer. Du må gerne selv gå derind. Det vil være en sagt det. oplevelse, men jeg vil være kogt lige meget hvad. Sigmar boy. Husk, hvis der er metal sheets her, skal vi købe. Let's go, min sidste shoulder piece. Seriøst? Ja. Du skal ikke tage dig, jeg har 700 kroner. Let's go, jeg har fået alle mine shoulder pieces. Adi, er der box of metal sheet?
Of course. Ja, tak. Bare tag dem ud. Jeg skal nok købe de sidste. Skal jeg købe en mere? Du skal lige vente med det, fordi det kan være, at vi ikke har brug for det. Hvad er det der sted? Vi kan lave tag. Hvad mener du med, at vi kan lave tag? Tag ud af metal sheet. Her når jeg laver ikke tag ud af metal sheet. Jo, så kan de ikke komme. Nej, det er ikke tilbage. Hvor vi bliver nødt til at rush, fordi at jeg skal spise, og jeg skal, eller så må jeg ikke spise resten af dagen. Kan I gemme et æg? Oh my god. Okay, Mo, kan du godt rush? Måske i lidt tid, fordi jeg skal lige spise. Altså, så du går ud og spiser nu, eller hvad? Jeg skal ikke ud og spise, men jeg skal bare lige have noget. Spiser hjem. Ja, okay, så spis hurtigt, okay? Okay, det. Lea, det er fægt. Lea, det er helt. Jeg skal spise det, den ikke har spist det. Julio, det er noget af det største.
Det laver ikke igen. Og ved du, hvad det værste er? At det er løgn. Ja. Hvor kan med ungdommer? Asia, skudom. Satu kim ungdommer Asia. Beli skudom beda onun tamam böyle. Stești puțin cu mâinile pregate o receivere de toți de cantitate staj situații instantane de liguri de proiecte digitală și de media de o chiar să te spune la regina încet că de o pensare lucruri e tu vai fi revizuind chiare pentru că să vorbim tot timpul creditare tu iar și ce din piesa de risipi viitorul de tributul general de economie. Okay, men jeg er i gang med at armre toget op fuldstændig. Du kan bare kigge, hvad der er sket. Endnu? Hvad har De kravler ovenpå. De kravler ovenpå, så... Altså, hvorfor ikke? Bro, jeg kommer til at bruge min holy waters og min molotov. Jeg skal prøve for nogle good boys. Sig til, når vi er færdige. Yes, endelig godt det der. Skal jeg hjælpe? Nope. Vi er det samme sted som før. No shit. Hvor money har du lige? 45. Hvor havde du før, du har købt alle de der? 700 eller noget. Eller nej, jeg havde selvfølgelig også købt box of metal sheet og sådan noget, så... Nu jeg glæder mig bare så meget. Du skal ikke tænke over, hvad jeg har lavet, okay? We are ready to win! 4 minutes left. Vi skal huske at dække her foran, bro. Vi mangler en metal sheet. Oh shit, det er med. Det er Blood Moon. No shitty. Undskyld, men jeg skal have det her fuel. Vi er kogt. Tager vi ikke bank? Tager vi ikke banks? Jeg mener byer. Jo. Ja, jeg ved ikke, fordi vi har bare brug for meget lidt mere metal sheet.
Okay, jeg spiller. Vi har 4 efter, altså. Okay, så spiller jeg. Ellers så. Der er en by. Skal vi tage den? Ja, Klokken er 3 AM. ja, det er sådan. Vi skal bare lige blive på toget, okay? Det der, det er bagud, der kommer der. Okay. Den dør, de der 15. Ja, okay. Jeg laver en footboy. Footboy! Jeg skal ikke tisse. Når hun går lov til at komme ind. Og så kan hun blive ud, og så kan vi gå på toilettet, og så kan vi gå ud. Hvorfor? Nej, jeg er så fordi... Vi må også lige skifte tøj på. Okay, bare det. Mor, hvad sagde du? Han er lige gået ud, fordi jeg skulle skifte tøj. AD? Ja, Er du stadig der på byen? ja, Har du taget banken? ja, men vi mangler en. Okay, jeg kommer. Har du lootet huset?
virkelig ikke. Banjo! Har du taget church? Okay, godt. Det ligger på nu, hvor der er en lige der. Der ligger også en der. Fuck, jeg tror, der er mange her. Der er en. Fuck. Oh shit. Synes så mere. Okay, er det skrevet vi herfra sådan her? Metal sheet. Yes. Ja, jeg har også en veninde. Går vi tilbage til toget? Ja, hvorfor ikke? Bro, vi er nogle good boys her. Wow. Og det er dømt. Ja, okay. Bro, har du set, hvor man går? Det her er mig. Jeg har gået her. Det er sådan. Det bliver noget. Skynd dig. Jeg skal ikke hjælpe mere. Husk at lægge metal sheeten foran. Ja, bare ikke lige nu, okay? Hvorfor røg det ud? Ej, nej, det er det ikke godt, Yeah. Kan vi ikke use den der varve? Kan du tage lige den der varve, der kunne blive fuel? Ja, jeg mistede den. Ja, flot. Det er den der dumme turret. Okay, der er base. Der er også Captain Prescott. Er der Captain Prescott? Ja. Tager vi ham? Skal vi nok. Men ikke nu. Ud til Captain Prescott næsten. Oh my god. Hvad er der? De bliver ved med at gå ud. Hvad bliver ved med hvad? Nej. Jeg er midt i noget. Ja, wow, Se det nu. så lad mig. Nu lad os gå over til Captain Prescott. Eddie, har du købt fuld ammo? Jeg har ikke head. Okay. Vi er altid blevet dræbt. Eddie, husk, vi skal ud derfra så hurtigt som muligt. Så vi skal ikke engang loot. Eller, jo, vi kan godt lide loot, men kanonen, ikke også? Fuck kanonen. Skal vi sælge Captain Prescott? Ja, det kan man godt. Ja, du tager den her, hvor jeg tager den her. Seriøst, okay. Okay, Eddie, jeg tror, det var det.
Oh shit, det er ikke det. Ja, okay. Go, go, go! Love it! Ja, jeg har Captain Prescott. Let me see him. What the hell? Og det bedste er, at de der på horsesne, de kommer ikke, fordi at vi ikke tog rummet. Er kasset ordentligt svært? Castle bro, der kommer over 20 valve på dig. Når man dræber de 20 valve, hvad sker der så? Hvad nu det hedder? Så er der kommer også vampyrer i mellemtiden. Og så er der sådan der rum, hvor du finder vampire knife. Spawner der for evigt vampires? Nej. De Valve? stopper på et tidspunkt. Eller stopper valvene? De stopper også. Bro, virkelig? AD, har vi brug for noget? Nej, faktisk ikke. Vi kan godt bare rush. Bro, jeg sværger de her baggrunde, de er så fucking til. Hvordan? Men vi har også brug for fuel, så hvis du ser en fuel ting, så... Eller vi kan også tage Colos, kan vi? Colos, det var også der ved. Bandito. Jeg har ikke en skid ammo. Hvor meget ammo har du? 33. 23. Så Colo, bro, du skulle sige stop. Jeg vidste ikke. Det er mine. Jeg hader dig. I lige måde. Det var helt... Der var tre. Ikke put den alle i. Put 2 i. Okay. Time. Der er også et code. Kan jeg tage det? Ja, tag codet. Jeg ser, om der er nogle shotgun-skud til dig. Eller en rifle-skud. 3 code. En rifle, men ikke rifle-skud. Der er kun turret-skud. You ready to win this game? Nej. Sig lige, hvis der er en sheriff eller sådan noget. Er det en by? Ja. Tag den. Hvornår stopper jeg nu? Stop. Eller... Oh fuck, er det? Ja. Er det en god idé? Nej. Okay, nej. Det er en lille landsby. No shit, men der kommer bare ud.
Eddie, the fuck you at? I am on the train somewhere in the world. Let's bare rush. Jeg bruger fuel. Jeg har fuel. Hvorfor for ammo? Jo, I forgot. Så jeg skal lige købe noget ammo til dig på den næste tur. Nej, jeg køber ammo. Jeg har 600. Okay. Jeg har simpelthen bare ammo. Gunsmith. Så kan jeg sørge for kul. Jeg har 5 kålmo. Jeg tror ikke, vi har brug for. Du har ikke 5 kul. Jo. Jeg har 4. Okay, jeg har købt 1 kul. Jeg tror, det Oh my god, jeg ved ikke. Daddy, kommer du? Ja. Hov. Kør. Det er ikke bare roligt, det er revolver. Er det? Han stor landsby. Tager vi den? Nej, jeg gider ikke at waste tid. Let's win this game. Plus jeg har snart ikke mere optagelsetid. Jeg ved fandme ikke, hvordan jeg har optaget det hele. Det er min skide lorte YouTube-video. Nej, vel? Jo, 1 time og 40 minutter. Ja. Jeg tror bare lige, vi tager den sidste bog, og så laver vi... Molotov. Ja, skal jeg nok. I did. Den næste bog stopper vi ikke på. Næste start. Me shading in the sky. He loves to watch DVD. Rush! Er det kul? Lidt kold? Kul. Mo, du bliver nødt til at stoppe. Nej, det gider jeg ikke. Jeg kan ikke lægge kul ind. Ja, fuck shit. Prøv igen. Ny kul. Endelig. Nicole? Nej. Leo, bare gør det. Jeg kaster en molotov med det samme, når vi kommer derover i måneden. Okay, hvem kører toget forud? Du gør det. Ja, selvfølgelig.
Ja. Må jeg køre efter dig lidt, okay? Okay, det er okay. Ja. Skal jeg bare fuld speed? Ikke endnu. Eller jo, bare gør det altså. Okay, hello, prison. Okay, Annie, er vi klar? Er du inde? Kom ind. Jeg kommer nu. Jeg skal bare lige have flere skud. Hvad sker der, hvis jeg prøver en molotov? Bare lad være. Gør det også damage på os? Det tror jeg. Excellent. Færdig i timer. 2 minutter. 2 minutter? Du skal også sige sekunder. 30 sekunder. 20 sekunder. 220. Ja. Jeg kaster en molotov. Det ved jeg. Holy water! Jeg kaster 2 holy waters, når der er 1 minut. Nej, 1 minut 30 sekunder, 1 holy water. Nej. Hvordan tager du så damage? Når du gør det, de så svagt derovre. Fuck, de kan komme op. Shit. Når der er 3 sekunder, så kaster jeg en holy water. Bro, det her er intense. Halvtreds sek. Okay, I'm going to die. Det gør sådan en stræk. Det er en
Only one. Sådan der. Moody VR. Jeg fik alt på video. Skal man ikke vente til sekund? Færdig? Jo. Jeg prøver bare ikke med Snickers. Jeg er stadig med Snickers. Jeg har allerede drinket alle Snake Boys nu. We are the boys, man. Vi klarer det game. Hold nu kæft, Lone. Det gjorde det ikke. Skal vi ikke spille? Jeg har 175. Jeg har 100. Bye guys, this was the shitty YouTube video.